Vi har et hus, hvor vi ikke synes, at der var ventilation nok. Ja. Så fik vi lavet nogle målinger med også med radaren. Den er lidt for høj, så derfor har vi taget beslutningen nu om at få lavet noget ordentlig udluftning, både for indklimaets skyld og så også for at få sænket vores radarniveau. Mødet gik jo rigtig godt, og han fortalte, så vi kunne forstå, hvad det drejede sig om. Og så lavede et prisoverslag til os, som vi har accepteret, og så er han i gang nu med at få lavet det, og det ser vi meget frem til. Der kom jo en frisk ung mand og gik i gang her fra morgenstunden af, og det går jo stærkt med de unge mennesker. De kan lave noget og laver det pænt. Og vi er meget overrasket over, hvor med det værktøj, han bruger, hvor hurtigt det går, og hvor let det egentlig sviner. Det er vi meget overrasket over. Det kører bare.